Danmark er et godt og hjertevarmende land og hjælper selvfølgelig mennesker, som flygter fra livstruende situationer. Men vi er også nødt til at hjælpe med ansvarlighed. Ingen kan være tjent med, at Danmark modtager flere udlændinge, end samfundet overhovedet kan absorbere. Hvorfor kan udlændinge så få lov til at gå ubeskæftiget rundt, og hvorfor kan vi i vores misforstående godhed lade værdier som frihed, ligestilling og demokrati underminere? Alle skal bidrage til et godt samfund. Personlig sikkerhed, velfærd, uddannelse og arbejde er de klokkeklare krav, men også gavmilde tilbud, vi stiller til indvandrerne. Vi vil sikre, at de svageste borgere, uanset hvor de er i landet, får et værdigt og trygt liv, og vi vil gerne nedsætte ventetiderne til sygehusene. Fødevarer, der sælges, skal være af højeste kvalitet og uden skadelige stoffer. Desuden skal dyremishandling straffes hårdt, og vi vil have en lovgivning, der beskytter og giver dyrene de bedste forhold overhovedet. Vi finder os ikke i dyreplageri. Vi forlanger, at Danmark går enegang og standser det, uanset hvad EU siger. Vores mål er at bevare Danmarks selvstændighed og frihed. Vi vil gerne beholde den folkelige frihed, og vi vil bevare traditionerne, der danner grundlag for Danmark. Vi er kun lige begyndt, og vi er klar til meget mere. Vi har modet, vi har viljen, og vi har kræfterne. Så nu skal vi videre. Det er Danmark, der gælder.